Ej, vi er altså nødt til lige at skrive op, bare sådan for sikkerheds skyld. Det gør vi også her. Roligt. Kom det med på videooptagelsen. Ah. Mellemtiden, den er oppe over den røde. Ja. Ja. Så står du bare et bekendt. Sådan. Så skulle den være sat på plads, Ken. Ja. Ja, Lars. Sådan, Lars. Det der er ikke. Hvis han kunne få lov til at tage en slåskamp med det, så ville han gerne det. Nej, vi har lov til at åbne. Sådan, Jesper. Ja. Ja. Ah, det er for sejt, Bo. Det er simpelthen for sejt. Ja. Så, Ronny, du syver. Du syver, Ronny. Ja. Sådan, Michael. Det bedste er hamlet. Så vil han jo nok. Ja, det ser rigtig godt ud. Du har travlt, Michael. Vi mangler en med bare arme dernede. Ja, kom så, Morten. Det er Jens. Ja, i lige måde. Er der nogen, der kan se ham? Ja, det er sødt. Sådan, Iben. Du får sig, Iben. Sådan. Kom. Det er godt, det der. Det er flot, det der. Kom så. Ja. Fremad. Løb. Den skal afleveres. Han er her, Lone! Jamen, der mangler en mere. Nå, nej, så fortsæt. Der mangler en endnu. Det kommer to. Det er i orden, Det Lone. er i orden. Bare kom tilbage. Det er godt, Morten. Hvad med de to, der er tilbage så? Hvem er det, der? Den ene her bare over. Så Jens, han har du set. Ja, ude i skoven her. Han har været ude i løbet. Vi må ikke gå foran Bjørn. Det ligner Børge her. Han er bare på en tyk fra værket. Nej, Jens. Nu skal jeg til at jagte dig. Ja, den ligger. Det tror jeg godt, jeg ved, hvad man er. Det er vel også godt nok, at man lige prøver at... Ja. Så søger han, det gør han med værne. Sådan, drenge. Det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Så op til cyklen. Ah, men I har jo lige i ryggen på den.